Goddag alle sammen, velkommen til Lupinvej-podcasten. Vi er nu i gang med en video-thing-afsnit, hvor i dag vi skal kigge på Cultic, som er et retro first-person shooter-inspireret spil. Så hvis man kender sådan build engine-spillene fra 90'erne, Duke Nukem og Shadow Warrior osv., så vil man nok kunne genkende nogle ting her, for eksempel også Blood. Det vil man kunne genkende her i det her spil. I spillet spiller man ham her, hernede. Han er en eller anden form for detektiv, som skal undersøge et område, hvor en masse mennesker er forsvundet. Så det er din opgave at selvfølgelig skyde en hel masse. Fordi det er sådan, man håndterer ting i den virkelige verden. Spillet er lavet af Janos Games, Jason Smith. Det er en enkelt person, der har lavet spillet. Lige PT er spillet ude i, hvor det er et enkelt chapter, men der er 10 baner, og sammenlagt så det, har jeg hørt, 6-8 timer, afhængig af sværhedsgraden osv. Så du får en hel kampagne. Han deler det bare op, ligesom man havde i de gode gamle dage, hvor det var shareware. Og jeg synes bare, at vi skulle prøve at starte fra starten af, så man lige får introen med, fordi at introen er ret fed. Så lad os prøve det. Der er en masse forskellige sværhedsgrader. Jeg vil sige, at spillet er rimelig, i hvert fald for mig, er forholdsvis udfordrende, så jeg tager det bare på standard. And now I will shut up. Så jeg tror, vi er blevet angrebet af the monks, the cult. Og så vågner man her i den her massegrav. Jeg elsker den her. Det var bare det første, jeg gjorde. Det var lige set a flame, burn buddies. Jeg synes, at det her det har den fedeste skybox, jeg har set i lang tid i et retro-inspireret first-person shooter. Spillets grafik, indtil videre i hvert fald de baner, jeg har prøvet, er meget af den her brune og grå toner i spillet. Jeg synes, det er fedt, man skal se sin egen karakter. Og han er totalt Apex. Gør det, der er lige ekstra jump. Så igen, hvis man er vant til build engine spillene, så når vi begynder at komme lidt længere, så vil man kunne nok genkende nogle ting. Jeg tror, vi havde en hatchet faktisk. Så lad os prøve at se, om vi kan charge den op og slash! Oh, yes sir. Masser af god violence, der er i det her spil. Så udvikleren har været meget ærlig med at sige, jamen altså han er inspireret af selvfølgelig af spil som Blood-serien, og det kan selvfølgelig også ses på mange forskellige områder. Men jeg vil dog sige, at hvor Blood er, hvis man går tilbage faktisk og spiller det, er et langt mere fjollet, meget, meget, meget action-orienteret spil.
Der føler jeg mere, at det her er over i, at det er, der er action i det, og det er rigtig god action, men det er ligesom sit eget spil. Det er sin egen rytme, det er sin egen stil. Det føles meget mere moderne end mange andre. Jeg tror, det er lidt for det her episke musik. Det føles meget mere moderne end mange andre, nyere sådan retro-inspirerede shooter. Selve layoutet, der var nogle øjne der faldt der. Layoutet på banerne er ikke lige så obskur som man så dengang i 90'erne. De her, de føles mere som om at de er funderet i nogle virkelige verdener, som giver mening. Der er stadigvæk en masse secrets over det hele, som man kan se her. Enter the secret area. Så jeg synes, det er nice, at personen, der har lavet det her, har ligesom fundet en balance i at både at være inspireret, men også vide, at jamen, hvis det bare er en klon af Blood, jamen Blood er stadigvæk et rigtig godt spil. Så hvorfor ikke bare gå tilbage til at spille det? Altså sådan, det holder jo stadigvæk. Og slow motion, wank. Og det er det, jeg synes, der er det fede ved det her spil, at det er ligesom, det formår at være mere end bare endnu en klon. Endnu en retro shooter. Og det er det, jeg godt kan lide ved, hvad der er sket her på det sidste inden for sådan det man nok vil kalde boomer shooter verden, det er, at man er begyndt at se flere af de her spil, som ja, de er tungt inspireret af en bestemt tid, men de er ligesom deres egen ting. De bruger lidt mere moderne, hvad skal man sige, sprog, som man kan kalde det. Kan man skyde den der? Og det er ikke bare sprites det hele. Altså hvis man skal sige, det har en bestemt, det her, altså. Det her er, det føles retro, men det føles også som en unik artstil, der er specifik til det her spil, og som ikke findes i retrospillene, eller i de gamle spil. Og det og det kan jeg virkelig godt lide. Vi har set det også på det seneste, så vi det i slow motion. Så vi det også i Proteus, som tror er ret sikker på, at det lige har haft sin sådan officielle release på, i hvert fald på Steam. Jeg ved ikke med konsolversionen, om det er en færdig version også. Men hvor det er, at ja, det er inspireret af de her retro shooter, Duke Nukem, Doom, Quake osv. Men det har ligesom sin egen flavor. Se her, når er den her bench. Der kan vi opgradere vores forskellige ting. Så lige nu har vi fundet to weapon parts, så jeg ved ikke rigtig, hvad vi kan opgradere. Vi kan opgradere internal magazine. Increased capacity for improved accuracy. Burst fire. Lad os prøve det. Den der, den har jeg stadig ikke fundet ud af, hvad den præcis er. No idea. Og der er jo secrets alle steder nærmest. Yep. Så jeg kan godt lide den måde, at det ligner et build engine spil, men det er ret sikker på, at det kører Unity. Jeg ved ikke nok om spiludvikling, så jeg ved ikke rigtig, hvad det tilbyder, at du kan lave det lige pludselig i et build engine spil, basically lave det ind i Unity. Det tilbyder nok en masse forskellige fordele, kunne jeg forestille mig. Spillet har cirka været i udvikling i... Hvad var det? Der kom et øje flyvende.
Spillet har cirka været i udvikling i små 2 år. Det er også en enkelt person, og jeg synes, det er vildt imponerende. Altså, for det første så er det altid bare imponerende, at nogen som helst spil udkommer, og det er bare endnu mere imponerende, når det er en enkelt person, der udvikler et helt spil. Så jeg har set lidt inde på Steam-forumerne, at folk er som sædvanligt ret douchey, og forventer, at den her ene person skal fikse alle problemer, der potentielt er med spillet. Den største, største problem, jeg har haft med spillet, har mest været i relation til noget performance issue, hvor at hvis noget kom, der er nogle baner, eller der er nogle dele af banerne, hvor at noget kan være meget langt væk, så view distance har påvirket ret meget performance delen. Men igen, altså, som jeg kan se det, så opdaterer han ret regelmæssigt. Og de der headshots. Så det er ikke et early access. Det er et fuldt spil. Og lige se, hvor nice det ser ud. Fucking sweet. Burn, fuckers. Han opdaterer spillet hele tiden, stort set, har jeg set. Der kommer ret mange opdateringer. Og det virker som om, at den performance bug, jeg havde, er mere eller mindre blevet fikset. Jeg har ikke set noget problem lige nu. Hvor er du hen? Jeg var meget nysgerrig på at se, hvordan det fulde spil var, fordi at demoen, som basically er den her bane, vi spiller lige nu, var jeg mega imponeret over, hvor godt det kørte. Og våbnet føles bare så sindssygt godt. Og det vilde er, at det er overraskende læsbart alt i spillet, selvom det har så en tung en artstil, hvis man kan sige sådan, så grungy, mudret artstil. Så jeg tænker, at lad os lige se, hvad vi egentlig har af saves. Så The Grave, The Mines. Jeg tror, vi kan prøve The Mines. Det er lidt det, jeg tror, det er bane 3 i spillet, fordi at den bane, jeg lige viste her, det er sådan set bare demoen. Og der er en demo stadigvæk op på Steam, så jeg vil anbefale, hvis man er skeptisk omkring spillet, så prøv den i det mindste. Fordi at det er en god demo. Det er en god lige, sådan en lille vertical slice af, hvad det her spil kan. Flame on. Lad os se, vi har fået... Jeg synes, jeg ikke har fået flere våben. Jeg ved, der er en rimelig vild submachine gun. Og jeg elsker bare, at alle våben er sådan 1920'er-agtigt inspireret. Måske før lidt 1800-tallet med nogle af våbene. De føles bare godt at skyde med, og gode at skyde med, hedder det. Vi gør nok, at det vigtigste i et first-person shooter, at våbene føles godt. Hvis man vælger at købe det, så koster det, jeg tror kun det var, hvad er det, 10, 9 eller 10 euro. Og det for en som mig, der elsker den her genre, first person shooter genren. Og jeg elsker især, når der er nogen, der ligesom prøver at udforske lidt i, hvad man kan gøre med nogle af de lidt ældre spil. Sådan, hvordan man kan... Hvordan man kan blive inspireret til at gøre dem moderne, gøre at de føles nye, at det ikke bare er det samme, man ser flere gange. Det er nice. Custom tube modification allows you for high capacity. Sure. Det kan vi godt lide.
Det var faktisk ret meget. Fjenderne i spillet er måske ikke sådan de udfordrende, fordi der kan være mange af dem, og der kan være, der er forskellige også. Det er ikke kun de her munke, der er også nogle underlige spøgelsesting, der flyver rundt og sådan manipulerer med environment stuff, sådan begynder at kaste ting på en og så videre. Så det er også en ting, som man ikke rigtig vil se i Build Engine, der er full on physics i spillet, som du kan både bruge mod fjenderne, men fjenderne kan så også bruge dem mod dig. Så det skal man også være på vagt efter. Der var et tidspunkt i spillet, hvor jeg var sådan... Ups. Ah! Det glemmer jeg helt tiden. Fik jeg nogen der? Der var et tidspunkt i spillet, hvor at det lavede en tonal shift, der var virkelig sådan... overraskede mig, hvor at uden at spoile for meget, spillet gik basically hen og var full on bare et horror game, næsten sådan Resident Evil-agtigt, Resident Evil 4 specifikt. Se hvor godt det føles, så sweet. Hvor man løber rundt ude i en skov. Det er også en ny en, ham der. Nej, jeg ved ikke hvad han var. hvor du løber rundt ude i en skov, og der er tåge over det hele, og den tåge er tung og nasty, og så kører der ellers bare et fabelagtigt John Carpenter-ish soundtrack, som... det er vist de der spøgelser, som udvikleren har lavet os, og som også er på Spotify. Super godt soundtrack. Og det var bare en af de der fede følelser, når det man er vant til lige pludselig bliver mere end bare at løbe rundt og skyde zombier og skyde munke, at lige pludselig hey, så var det faktisk også et legit horrorspil, og jeg var overrasket over hvor skræmt jeg var af at sidde og spille den ene bane. Jeg håber lidt at spillet prøver lidt mere af i den retning. Indtil videre har der ikke været så meget mere end lige det område. Der er også de her, du samler op en gang med forskellige notepads, og det er kun lige den, der er forskellige typer, og de giver sådan lidt de giver lidt baggrund. Jeg vil ikke sige at historie er sådan på forkanten i det her spil. Det er lidt mere overladt til sådan jeg vil ikke sige fortolkning nødvendigvis, men det er mere subtilt. Det er mere bare en ting der ligesom er i baggrunden. Det er combat-delen. Falder helt ned her. Det er combat-delen der ligesom er i fokus, og det er en... Det er virkelig godt. Det føles bare godt at løbe rundt og skyde i det her spil. Og det føles ikke nødvendigvis som et Build Engine-spil. Det føles bare mere moderne. Nu skal vi prøve at tage den der med os. Og så håber jeg, at der ikke er nogen, der skyder på den. Fordi der har de... Fjenderne har en tendens til at vide, at når du bærer rundt på shit, så skal de skyde på den. Løb. Så prøver jeg at vinde. Samples. Det er de der var ude i skoven. De er super freaky, den måde de bevæger sig rundt på.
Ah, shit. Lidt ligesom i de gamle sådan retro first person shooter, så kan fjenderne også give hinanden skade. Jeg har ikke set, at monsterne kan kæmpe mod hinanden, ligesom man så i for eksempel Doom, men jeg ved i hvert fald, at de kan skade hinanden nok til, at de også kan dræbe hinanden. Hvilket jeg altid synes er sjovt, når de gør det. Goddamn Samus. Eller hvad I er. Sammen. Men ja, selvfølgelig, at jeg kan godt forstå, hvis der er nogen... Åh, de der, de er så creepy. Væk. Jesus Christ. Ah! Det var dumt gjort. Aldrig løb ind i det. Det er ikke en klog ting at gøre. Lad os se, hvad der er hernede af. Skønt. Jeg kan ikke engang huske, hvor det var, vi kom fra. Det var ikke den her vej, var det? Var det der, vi kom fra? Nej! Hey! I believe we found something! Er det her, der kommer der big monster? Det vil vi lige tage en molotov klar. Igen, jeg spiller kun på standard, så det kan godt være, at spillet er væsentligt mere udfordrende, når man kommer længere op, men jeg kan godt lide at spille det på den her måde. Det passer godt til, hvad min... hvad min... hvad min hjerne kan finde ud af at håndtere. Ups. Ah! Kom så. Jeg synes også, det her, det føles meget sådan som en... Det her, det kunne godt være en bane. Og det lavede selvfølgelig lidt anderledes, men det kunne sagtens være en bane i for eksempel sådan noget som Resident Evil 4 specifikt. Wow. Op. Stop det. Stop med det. Så er det, han fucking plukkede hinandens... Wow, plukkede hinandens hoved af. Det er så fedt. Åh, det er det bedste, når de gør det. Wow, hvad er det for et våben, du har? Det vil jeg også have. Uh-oh. De der, der begynder at manipulere med ting, der kan flyve. Det giver satme meget skade, og så begynder helt skærmen bare at ryste. Vi ikke lide.
Jeg troede, de ville springe luften. Used iron key. Ja, spillet ligger meget op til, at du bruger det environment stuff, der nu er til at gennemføre spillet. Gør det lidt nemmere for dig selv. Og det gør også, at man føler sig klog i det her spil en gang imellem, når man udnytter the environment til at fuck med fjenden. Used iron key. Oh, hvad var det? Nice. Ja. Ah, den føles godt. Det føles godt. Hvor er du henne? Meget nysgerrig på, hvad man kan opgradere den her med. Er det, du kaster? Wow. Crazy. Men ja, det er Coltic. Det er ude på Steam nu i dens første chapter. Hvis man godt kan lide både bare gode first person shooters og især også hvis man kan lide retro-inspirerede shooters, så vil jeg sige, at... han giver mig også skade. Så vil jeg sige, at 10 euro er et steal for det her spil. Fordi det er virkelig, virkelig god underholdning. Fuck af. Giv det en chance. Kig på og se, om det er noget for dig. Og hvis du er i tvivl, så har jeg set, der også er en demo. Jeg har ikke kun set, jeg har prøvet demoen, som er den første bane, jeg lige viste jer af spillet. Power seems to be shut off. Okay, så vi kan finde ud af, hvordan vi tænder the power. Men ja, indtil da, har vi lige lagt en ny podcast op, hvor vi også lige kort snakker om Coltic. Kommer ind på nogle af de samme områder, som jeg sidder og snakker om lige nu. Så tjek podcasten, tjek vores YouTube-kanal. Vi opdaterer regelmæssigt, når det er muligt for os, selvfølgelig. Kan vi gennemføre banen? Ja, så kan jeg også lige se, hvordan det ser ud. Ja, vi opdaterer regelmæssigt både vores podcast. Vi har haft lidt udfordringer med at få lov til at optage, fordi Mads han har skulle renovere hele hans lejlighed. Men nu er vi tilbage igen, så det er vi glade for at kunne få lov til at sidde og snakke om det, vi elsker mest, og det er at snakke om computerspil. Så jeg tror ikke, jeg vil spoile for meget mere af selve det her spil, fordi at det skal man opleve selv. Det er good shit. One less fanatic to deal with. Yes, sir. Så indtil da, så var mit navn Nicolai von Jensen, og vi ses i en ny video næste gang. Hej!